Nogle golfspillere har svært ved at tro, at det at gå hen over en rimfrossen green tidligere om morgenen er nok til at give skader, der kan ses og som vil påvirke spillet for mange andre. Men beviset ses i de fodspor af vissen græs, der dukker op et par dage efter. Vær opmærksom på, at en gruppe på 4 tager mindst 300 skridt på hver green. Man ved ikke præcist på hvilket stadie rimfrost giver skader, så for at beskytte banens kvalitet er det vigtigt at være på den sikre side, når man træffer beslutningen om at holde alle spillere væk fra golfbanen. De fleste golfklubber udsætter derfor de tidlige starttider til frosten er væk. Rimfrost er frossen dug. Iskrystallerne på ydersiden af græsplanten er også inde i selve græsstrået. Græsset, der normalt kan modstå fodaftryk, bliver både skørt og skrøbeligt, når det er dækket af iskrystaller. Risikoen for frostskader bliver større, når græsset er klippet tæt, som på en green. Når planten er frossen, vil belastningen fra et fodaftryk få plantecellerne til at sprænge, og planten er ofte ude af stand til at regenerere. Skaden ses ikke lige med det samme, men viser sig efter et par dage ved, at planten begynder at visne. Oplever du forsinkede spilletider på grund af rimfrost, så nyd en ekstra kop kaffe og glæd dig over, at du er med til at passe godt på golfbanen.